Velkommen til KD Dairy. I denne video vil vi vise dig, hvordan du indtaster mælkeindsamling trin for trin. Først skal du åbne KD Dairy-appen. Fra startskærmen skal du trykke på muligheden mælkeindsamling. Vælg først tidspunktet for mælkeindsamling. Vælg morgen eller aften alt efter indsamlingen. Hvis du gik glip af en indtastning fra en tidligere dag, kan du ændre datoen og opdatere mælkeindtastningen i overensstemmelse hermed. Vælg nu kunden. Du kan vælge kunden fra listen eller indtaste kundekoden direkte. Øverst på kundekortet kan du se en farveprik. En rød prik indikerer, at den foregående dags indtastning ikke eksisterer. En grøn prik indikerer, at den foregående dags indtastning allerede eksisterer. Du kan også vælge mælketypen baseret på de mælkeindtastninger, du registrerer. Dernæst kan mælkeindtastninger foretages på 3 forskellige måder. I normal indtastning skal du indtaste mængden, og beløbet beregnes automatisk i henhold til standardprisen. I fedtprisindtastning skal du indtaste mængden og fedt, og beløbet beregnes automatisk. I fedt- og SNF-indtastning skal du indtaste mængden, fedt og SNF, hvorefter prisen beregnes automatisk efter standardpriserne. Kontroller venligst mælkeprisen og det samlede beløbet, før du gemmer. Når du har tjekket alle detaljer, skal du trykke på knappen Gem. Din mælkeindtastning gemmes med succes. Du kan se alle dagens mælkeindtastninger nederst på skærmen. For ældre indtastninger skal du åbne afsnittet Optegnelser for at se tidligere poster. Hvis du har foretaget en forkert indtastning og vil slette den, skal du trykke og holde på kortet og derefter trykke på knappen Slet. Den valgte indtastning vil blive slettet. Dette er, hvordan du nemt kan administrere mælkeindsamling i KD Dairy. Tak fordi du bruger vores app.